I disse VM-fodboldtider skal de nu møde en flok unge mænd, der har det til fælles, at de alle kommer fra Hjørring-området, at de alle studerer, og alle er bosiddende i Aarhus, og alle spiller med på fodboldholdet FC Dario. Det er søndag morgen i det indre Aarhus. Ja, det er FC Dario. Goddag. Ja, Kom indenfor. vi kommer. Vestergade 81, stuen til venstre i en nedlagt købmandsbutik, holder fodboldklubben FC Dario til. 18 rigtig gode venner fra Hjørring og omegn stiftede sidste år en fodboldklub. Ens betingelse for at være med, at du er nordjyde. Det betyder utrolig meget for mange af os, ved jeg i hvert fald, som studerer utrolig meget og læser fandme hver eneste dag og døgnet rundt, og vi andre arbejder. Og så tirsdag og søndag, så mødes vi til en god omgang bold, og så hygger vi os alt det, vi kan. Købmandsbutikkens gamle varelager er stadig i brug. Nu fungerer den som opbevaring for FC Darios bolde og trøjer. Og apropos trøjer, så var klubbens hovedsponsor, murermester Frederiksen fra Tårnby, på besøg. Men I er ikke nok spillere i dag. Og ingen af spillerne på holdet glemmer, hvor de kommer fra. Bjergby, det er altid at være med hjemmeby, og hernede der er nogen, der kan gøre noget ved mig, hverken dialektmæssigt eller personlighedsmæssigt. Det er altid at være nordjyde. Så vi kan altid bruge den prisen, hvis der er nogen, skal have med. Så er der afgang til kamp. Hjemmebanen ligger 10 km uden for Aarhus. Bane og bane er nu så meget sagt. Det kunne minde om en pløjmark uden for toldene. Omklædningen foregår i det fri. Og når man spiller for FC Dario, bruger man ikke varmecreme, men solcreme. Og så reklamerer man selvfølgelig for kvindelig figurformning. Og sådan ser de ud. Drengene fra Toldene, Tors, Tårnby, Bjergby og Hjørring. Det er VM-støvlen. Men det er til gengæld svært ved at komme ind indenfor. Det er den, de bruger til VM. Og for at give ekstra gejst, satte vi et par VM-støvler på højkant til bedste spiller. Men spillerne varmer op, tilbage til hovedsponsoren, murmesteren, som satte én betingelse. Jamen, vi har jo forlangt, at vores reklamer, de skal vende ind af, for vi skal jo helst ikke have ret meget arbejde hernede i Aarhus. Du gider ikke køre hernede af mur? Nej, ikke hvis det kan undgås. Kom så, drenge. Så skal der sætte med arbejde i dag. Er vi enige? Nej. Jeg sagde, er vi enige? Dagens modstander hed FC Jura. De så ud til, at de allerede var gået på læseferie. Esben Lykkegaard serverer bolden til Søren fra Bjergby 1-0. Og så måtte murmesteren afsted efter vand. Inden han nåede tilbage, havde FC Dario scoret yderligere 2 gange. Her Søren Bak fra Sindal til 3-0. Og ikke nok med det. Her må hovedsponsorens søn forlade banen med en skade. Og inden halvleg bliver det 5-0 ved Christian Grøn, der stammer fra Sindal. Og allerede i pausen havde vi fundet vinderen af fodboldstøvlerne. Jeg skal bare blive med at gå til en anden halvleg, så tror jeg støvlerne det er dine. Det er godt, det er glad for at høre. Det gør jeg. Ja. Så må vi håbe, at vi skifter ud, jo. Ja, ikke sige noget til de andre så. Okay, det skal nok gøre. Anden halvleg blev det helt store målorgie. Her scorer Anders Magnussen til 16-0. Han stammer fra Engstrup og studerer markedsøkonomi. FC Jura fik et trøstemål på straffe. Det var de glade for. Men FC Dario vinder kampen med 16-1. Allerede i halvlejen kunne vi se, hvem det skulle være. Esben Lykkegaard! Ja da! De ser så smurt, gør de ikke? Og drengene langt væk hjemmefra får det sidste ord. Jeg vil godt sende en hilsen til svigermor i Hjørring. Hej, Mogens og Torkel hjemme i Tårnby. Jeg vil gerne lige høre, hvorvidt der er mulighed for, at vi kan få jer til at skifte klub hernede til Midtjylland. Jeg vil gerne sende en hilsen til min mor og morfar i Bjergby. Det er Niels og Ragnar Grøn. Tak fordi I så med. Dem vil jeg håbe, de gjorde. Ja, med sejren på 16-1, så rykker FC Dario op i JBU's næstlaveste række, Serie 5. Tillykke med det.